Jeg er Hassan, er født i 1995 af forældre, der begge er kommet til Danmark i slutningen af 1980'erne som palæstinensiske flygtninge fra Libanon. Han voksede op i Aarhus Vest med sine fire søskende. Søskendeflokken blev systematisk udsat for voldelige overgreb af en far, der i periode arbejdede som taxichauffør, men hovedsageligt var hjemmegående på kontanthjælp. Hassans kriminelle løbebane begyndte tidligt, og som 13-årig blev han første gang fjernet fra familien. Siden fulgte år med mere kriminalitet, flere institutionsophold og en varetægtsfængsling for forsøg på røveri. Da han blev anbragt på døgninstitution Solhavn i Nordjylland, opdagede en lærer Hassans interesse for at skrive. Hun introducerede ham for litteratur og hjalp ham med at komme på skrivekurser, højskole og i gang med at skrive den første digtsamling i 2013. Vi stikker skiftevis en hånd frem for forudsigelighedens skyld. Den der lyd, når slagene rammer, søster, der hopper så hurtigt fra den ene fod til den anden. Pisset er et vandfald ned ad hendes ben.